Ja, kom indenfor. USB tech support. Ja, perfekt. Kom indenfor. Ja, jeg har jo prøvet at tilmelde mig til USB, men jeg kunne ikke helt finde ud af det. Nej, du går bare på internettet, og så ind under hjemmesiden urbanscoutbattle.dk. Ja, så langt nåede jeg ligesom også, men da jeg klikkede på internettet, der skete der altså ikke noget. Nå, nej, det er jo fordi du skal klikke med musen jo. Nå ja, nej, det havde jeg lige glemt. Ja. Nej, det må du altså undskylde. Det var bare det? Ja, det var bare det. Nå, jamen det var nemt. Ja, Så smutter jeg bare igen. Jamen det gør du bare. Ej, vent. Ja. Nu klikker jeg med musen, og der sker altså stadigvæk ikke noget. Nå, nej, du skal jo du skal sætte musen på bordet, og så kan du trække den hvide pil. Nå, ja, klart. Okay, og så klikker jeg. Så klikker du ja. Ja. Og så kan du bare skrive urbanscoutbattle.dk lige deroppe i feltet. Jamen det gør jeg altså. Og altså på tastaturet, ikke på med Nå ja, selvfølgelig. Så du går bare derop, så skriver du urbanscoutbattle.dk. Så er du inde. Så er jeg inde. Så kan du bare melde dig til. Jamen perfekt. Mange tak skal du have. Det var slet. Ja. Held og lykke med Urban Scout Battle. Jamen jo tak. Og tak for i dag. Ja, mange tak. Mange tak. Hej. Vinder holdet. Yes.